Vi skal have lavet en family, eller redigeret en systemfamily. Jeg vil godt lave en væg, der hedder 468 i stedet for 408. Normalvis vil man nok tage udgangspunkt i en væg, som ligner det, jeg skulle ramme som afslutning. Men for at få mest mulig læring ud af det, så vælger jeg at tage udgangspunkt i en lidt anden væg. Jeg går op arkitekturen, og så vælger jeg den, der hedder Generic 400 mm. Det kunne i princippet være hvilken som helst af de her generic vægge. Jeg tager Generic 400. Det er mit grundlag for væggen. Så nu vil jeg gå ind, og så vil jeg lave en væg, der hedder 468 tegl tegl. Det gør jeg ved, når jeg står i den her, så trykker jeg Edit Type. Nu er jeg inde, hvor jeg kan redigere i den systemfamily, der hedder Basic Wall, den systemfamily. Men jeg vil stadigvæk gerne bibeholde den generic væg her. Så det jeg gør, det er, at jeg duplikerer den, altså laver en kopi af den. Duplicate. Og så skal jeg navngive den nye her. Den kalder jeg tegl. mm. Og i parentes BIPS. Fordi jeg gør det, jeg sikrer mig, at den kommer til at overholde de skraveringsstandarder og farver, som BIPS har. Det siger jeg OK til. Og så skiftede typen her op til den, jeg lige har givet. Og der opstod herover i min families, der fik jeg en ny, der hedder BIPS. 468 BIPS. Det er ikke sikkert, at I kan se, jeg har et lille udsnit her af væggen. Det er et preview, som man kan vælge at få at se. Det giver mening lige om et øjeblik. For nu skal vi ind, og nu skal vi have redigeret vores struktur i væggen. Det vil sige under Construction, Structure, der trykker vi Edit nu her. Så kan I se, Structure 1, den ligger mellem Core Boundary og Core Boundary, altså to Core Boundaries. Der skal altid være et materiale mellem de to, ellers så kan familien ikke fungere. Men som udgangspunkt, så skal vi have lavet det her om fra nuværende udseende til, at vi i midten har vi isolering. Og nu var jeg så heldig, så den landede lige på BIPS, blød isolering. Nu tager vi lige den der. For at finde isoleringen, kan vi oppe i vores search hop, søgefelt, trykke BIPS, BIPS, enter, bring og enter. Og så kan vi se, så får vi nogle på forhånd definerede BIPS skraveringer at se, eller materialer. Jeg trykker på BIPS blød isolering. Den har lige nøjagtigt den farve, som BIPS foreskriver, at den bløde isolering skal have. Og den har også den snitskravering, som BIPS gerne vil have, at blødisoleringen har. Så det var heldigt nok, at den fandtes i templaten. OK. Så nu har vi lavet den om til blødisolering. Structure 1. Nej, lad os lige, vi starter lige med at sige, at det var så kernen, midten. Den er 400 mm bred, den skal vi lige have redigeret på et tidspunkt. Nu indsætter vi lige en structure igen, fordi vi skal have noget mursten på, både på exterior, altså udvendig side, og også på indvendig side. Nu fik jeg lavet en structure 1, og jeg indsætter lige en mere. Sådan der.
siger vi denne her, den flytter vi opad, trykker op. Så får vi den uden for core boundary. Den næste her, markerer den lige, jeg flytter markeringen. Og så flytter jeg den ned. 1, 2 ned. Så kommer den uden for core boundary igen. Så tager vi vores bløde isolering. Den behøver ikke at have en structure, fordi det er egentlig ikke en konstruktion. Der trykker jeg på drop ned menuen. Og så vælger jeg at sige, at det er en thermal air layer, altså termisk eller luftlag. Så retter jeg isoleringens tykkelse under thickness. Den står til 400 nu. Den markerer jeg. Og siger i en 468, der er 250 mm isolering. Så bliver den lidt smallere over. Så har jeg min structure 1. Det skulle være en mursten. Trykker igen ude i siden af hovedet. Jeg kan lige se cancel. Når vi har den her materiale, for at komme ind i materialebanken eller material, så trykker jeg herude på kanten eller ude på firkanten, og så åbner den ind til vores material browser materiale. Her der taster jeg så brick, altså mursten på engelsk, B-R-I-C-K. Og så har vi forskellige, der er en exterior tagsten, teglsten, undskyld, der er en masonry brick, og exterior bonding og brick soldier course. Jeg er ikke helt klar over, hvad de forskellige er. Så den der, det er med en solid fill og en ikke så køn farve, hvis du spørger mig. Den her er med en anden type skravering. Så prøver den her brick exterior bonding. Så der har vi en skråskravering i 1 mm. Og vi har en surface pattern, der er med vandret. Med vandrette streger. Hvilket er måske egentlig er ok. Man kan altid diskutere om det skal være med eller ej. Som udgangspunkt synes jeg, den ser egentlig ok ud som grundlag. Så det jeg gør, det er, at jeg går over på mit navn herovre, klikker, og så højreklikker jeg, og så siger jeg duplicate. Nu har jeg lavet en ny her. Den kalder jeg så BIPS. B-I-P-S. BIPS murværk. Nej, mursten. Mursten. Og det her, det er dens udseende, som det ser ud nu. Cut pattern 1 mm, den er jeg ok med. Surface pattern, den er jeg for så vidt også ok med nu her. Man kan altid lave den om, hvis det er. Men farven heroppe er jeg ikke helt ok med. Den skal have en anden farve. Så der trykker jeg på farven. Og nu ved jeg, fordi jeg har set i BIPS' manual. Den der hedder fælles tegningsstandarder. Del 2 under arkitekt, der kan vi se, hvordan farvesammensætningen skal være. Og så går jeg ind, og så siger jeg her, det er RGB, som det hedder, RGB-farver. Red, green, blue farver. Og så taster jeg simpelthen her den farvekode, som jeg har fra BIPS. Den hedder 129 her, 129. I rød, green, den er 064. 064. Og den sidste hernede, blå, den hedder 000. OK, så skulle vi gerne have en brunlig farve, og det har vi så også.
Så det er den farve, som BIPS reelt set foreskriver, at murværk skal gengives med. Det siger OK til. Og det vil sige, nu har jeg min mursten her, BIPS mursten. Så skal jeg sætte en tykkelse på. Og en mursten, den er 108 mm i tykkelsen. Sådan. På den indvendige mur, der, nu kan man så se her, og jeg er lige ved at tro, at den, der hedder 1 mm, jo, det er faktisk den, som BIPS gerne vil have, 1 mm. Så den lader vi stå indtil videre. Den indvendige mursten, der skal vi også sætte noget materiale på. Hvis vi er lidt heldige, så lander den sammen på vores BIPS mursten med det samme. Så jeg trykker bare OK. Og laver om til 108 mm her. 108, sådan der. Nu har vi så vores to vægge med isolering imellem. Eneste problem, det er, at vores total thickness, altså totale tykkelse, den er kun på 466, altså 466 mm. For det passer med murmål, skal den hedde 468 mm. Det gør jeg ved, det retter vi ved at gå ind og sige, inden med isoleringen, der lægger vi et lag mere ind. Og det skal være et luftlag, thermal air layer. Og der går jeg ind, og så mener jeg, at vi har noget, der hedder luft. Og den har vi sammen der. Og den har en fin blå farve, om transparency på 100, det vil sige, at den er helt gennemsigtig. Så den kan jeg faktisk godt. Der er ikke noget surface pattern, der er ikke noget cut pattern, så det kan jeg sagtens acceptere. OK. Og den giver en tykkelse på 2 mm. Og så kan man se, nu passer vores total thickness, passer med de 4, 6, 8. Så det siger vi OK til. Her kan man så sige, nu kan vi gå ind og kontrollere og sige, at vores bredde her er 468, og det er det, den skal være. Så det er godt tilpas med. OK til den. Og nu kan jeg så gå ind og begynde at tegne min nye væg. Som rent faktisk er sat op efter BIPS tegnestandarder. Der er trods alt lidt forskel på de to her. Ikke kun i tykkelsen, men også i udseendet. Så det var rent faktisk, hvordan vi fik lavet en væg helt fra bunden af, ved at redigere vores systemfamily. Og hvis man vil kontrollere, så oppe under wall her, så kan man se, så er den dukket op hernede under vores 468. Jeg bliver lidt i tvivl, inden jeg lige slutter, så går jeg lige ind og siger edit type. Så skal vi lige se en gang her. For jeg har glemt at lave en lille ændring her. Wrapping. Det vil sige, at den skal bukke omkring hjørner her. Wrapping at inserts. Hvis vi sætter et vindue ind, den skal ikke wrap noget som helst. Men det vil jeg godt have, at den exterior, altså udefra, ind mod bagvæggen, skal den bøje om hjørnet, kan man sige. Wrapping at ends, der må den faktisk også gerne tage den exterior udvendige del og wrappe om med om hjørnet. Sådan som det ser ud nu her. Der er et enkelt sted mere, jeg lige skal se efter, så jeg går lige under structure, edit, siger her wraps, og den er sat til de godt må wraps. Så det skulle være, den skulle være OK.
OK. Og OK igen. Jeg vil lige prøve at kontrollere. Så jeg laver en væg sådan her. Så den lukker ikke enderne. Hvis jeg nu går ind og tager en anden væg. Lad os tage den der. Se, den lukker i enderne. Så der skal vi lige ind og kigge. Den der og siger insert do not wrap og at ends. Nå, vent lidt, den var jeg aldrig blevet justeret til her. Exterior apply. OK, så kom den med. Jeg prøver lige at markere igen. Nej, men den er god nok. Nå. Men ja, husk lige at vinge af, hvis den skal selvfølgelig, at den skal lukke i enderne. OK. Det var vist det for den her gang.